Sun TV. Efter at profeten Mohammed, fred være med ham, udførte sin sidste hajpilgrimsrejse. Han stoppede ved et sted kaldet Gadderkum og holdt en lang prædiken. En del, som han sagde var: har ikke mere ret over de troende, end hvad de har over sig selv. Folk græd og svarede: ja, o Guds sendebud. Så holdt profeten Mohammed, fred være med ham, hånden op på imam Ali, fred være med ham, og sagde: hvem er en af hans leder, Maula? Imam Ali, fred være med ham, er hans leder, Maula. O Gud, elsk dem, der elsker ham, og vær fjendtlige over for dem, der er fjendtlige over for ham. Ali er hans leder, Maula. Ali er hans leder, Maula. Ali Maula, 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 Ali Maula,